En SWOT-opstilling er et værktøj, der kan give en virksomhed overblik over sine stærke sider, sine svage sider, plus sine muligheder og trusler. Og de forskellige bogstaver har så en betydning. S står for strengths, som er så stærke sider. W står for weaknesses, svage sider. Opportunities, det er så for muligheder. Og ja, T står for threats, som er trusler. S'et og W'et, det er de interne forhold, og det er det der sker inde i virksomheden. Og O'et og T'et, det er virksomhedens eksterne forhold, og det er det, som foregår ud om. S'et kan fx være et stærkt brand, men sin svag side kan være dårlig service. Det kunne være svage konkurrenter, og en trussel kunne være kriser som f.eks. finanskrisen. Interne forhold kan man finde i værdikæden, og de eksterne forhold kan man finde i omgangsmodellen. Hvad så, mand?